fortælle om, hvem du er og hvad du laver? Ja, jeg er Uffe Bæk, og jeg spiller fodbold i FC Nordsjælland og på det danske A-landshold. Ja. Startede du din fodboldkarriere, da du var teenager? Det er et svært spørgsmål, hvornår det bliver til en karriere. Altså, jeg har jo inde lidt om dig på Wikipedia også. Der stod der jo, at da du var 13, så begyndte du at spille for Lyngby. Ja, lige præcis. Jeg skiftede klub lige omkring da jeg blev 14 faktisk. Jeg spillede i Lyngby, eller jeg spillede i KV inden da. Jeg spillede der siden jeg var 6 år gammel. Og så lige omkring da jeg blev 13-14 år, der kan jeg huske, at der blev ringet op ud fra FCK, KV, FCK. Hvor de sagde, at de gerne ville have mig, og at jeg kom ud og se klubben lidt andet. Sådan lidt. Og det tænkte jeg egentlig, det lød rigtig spændende. Jeg havde egentlig ikke på det tidspunkt tænkt over, at jeg ville skifte væk fra HK, men det kom nok meget naturligt. Og så mens jeg begyndte at træne mere ude i FCK, så ringede Lyngby også. Og så var jeg ude at træne mere i Lyngby også. Det var fantastisk setup begge steder, men jeg synes til sidst, at jeg synes, at Lyngby var selve, hvordan man kalder det professionel karriere, det ved jeg ikke, fordi så i starten der spillede jeg jo det, man kalder gratis i Lyngby. Det gør man jo gerne i ungdomsårene, så på et eller andet tidspunkt så fik jeg sådan en ungdomskontrakt, hvor man ikke, altså det er ikke fordi man tjener sindssygt mange penge der, men det var dejligt lige at få nogle ekstra lommepenge om måneden, og så skrev jeg under på min første professionelle kontrakt på et tidspunkt også. Og ja, debuterede i Superligaen som 17-årig. Så, ja. Kan du kort forklare, hvad elitesport er? Jamen det er vel sport, du går, man bestemmer egentlig lidt langt hen ad vejen selv, hvor langt hen ad vejen man vil gå med sin sport. Det er klart, hvis man er pivelendig til noget, hvis man er helt vildt ringe til noget, og man lægger masser af tid i det, så er det også begrænset, at man kan kalde sig elitesportsudøver. Men det er jo sport på et højt niveau. Fodbold må vel være, hvis man spiller på 17 ligaen eller 19 ligaen, og så selvfølgelig omkring Superliga og første division, må også være elitesport. Da du var teenager, var du så elitesportsudøver? Ja, det var. Ja. Det var også, da jeg gik i gymnasiet, der havde vi også en titel som elitesportsudøver. Der var sådan en speciel, der var Team Danmark til dem, som var elitesportsudøvere, som hjalp os lidt i forhold til skolen. Ja. Fordi det var ikke altid, at man kunne være så meget i skolen. Når man på gymnasiet? Jeg gik på gymnasiet. Jeg gik på STX, normalt almen gymnasiet. De fleste fodboldspillere går på noget HHX. Der er også nogen, der slet ikke har taget noget, men jeg fik klaret STX hele. Da du var teenager, var du så fuldt fokuseret på din sport, eller levede du et mere normalt teenagerliv? For eksempel, at du gik til fester og drak? I forhold til fester og druk har jeg måtte sige nej til rigtig meget. I forhold til, at jeg stadig gik i gymnasiet, og stadig var med til nogle fester en gang imellem, har det været godt for mig at have noget andet end fodbold. Jeg har ingen tvivl om, jeg har altid vidst, at det er fodbold, jeg gerne vil. Og jeg har altid tænkt, at hvis der var et eller andet fodboldstævne, jeg skulle med til frem for skolen, så ville jeg også meget hellere det. Men mine forældre har været gode til ligesom at få presset mig til, at jeg også skulle tage min studentereksamen. Og det har jeg fået gjort ved siden af. Heldigvis er jeg glad for i dag. Nu ligger jeg 100% fokus på fodbold. Men i forhold til druk og fester har der aldrig rigtig været noget problem for mig. Hvad var konsekvenserne for dig, da du blev elitesportsudøver? Jamen konsekvensen var jo, at man sagde nej til nogle af de ting, alle ens klassekammerater de var med til, for eksempel nogle af de der fester der, men det er jo noget, man er helt indforstået med. Til gengæld så får man en masse andre gode oplevelser, så det er kun positivt, kan man sige. Ja. Har det drøm altid været at være en elitesportsudøver? Ja, det har ingen tvivl om det. Alle drømmer om det største, som I skal sidde på og være en eller anden kontormus, ikke sandt? Man drømmer at spille om det største, man drømmer at spille om, som barn har jeg drømt om, ligesom alle mulige andre, at være verdens bedste fodboldspiller. Det er selvfølgelig urealistisk, der går så mange rundt med præcis den samme drøm om at være den bedste i verden. Men det for mig at se om at strække det så langt man kan, om at udnytte sit talent bedst muligt. Var der nogen forskel på, da du ikke var elitesportsudøver, til du blev elitesportsudøver? For eksempel, blev du mere seriøs i din træning? Jeg ved ikke, altså den der linje er ikke så sort og hvid, synes jeg, som man altså opstiller den, hvornår man er en elitesportsudøver. Det synes jeg er lidt svært at vurdere. Ja, altså jeg har vel gradvist
fundet ud, altså jeg har hele tiden vidst, at det var fodbold, jeg gerne ville, men det har gradvist været mere og mere seriøst, kan man sige. Det har gradvist været flere gange om ugen, og så kan man altid diskutere, hvornår man er elite sportsudøver og så videre, hvor mange gange man træner og så videre. Forhindrede fodbold din uddannelse? Det forhindrer den ikke, men det satte nogle store udfordringer. Jeg gik jo glip af en del timer, fordi jeg var væk, både med U-landsholdene dengang og også med klubben. Så der var der helt sikkert meget af skoletiden, som gik tabt. Det forhindrede heldigvis ikke, at jeg fik mit studentereksamen, men det satte der helt sikkert nogle store udfordringer, som jeg heldigvis fik klaret og kom ud med et fint snit. Tror du, at teenager stopper med at dyrke sport, fordi de ikke har tid til at prioritere noget andet? Altså, jeg tror egentlig, der er mange, der stadig gerne vil fortsætte, men det er klart, at tingene spidser lidt til, jo ældre man bliver, og jo flere lektier man får både i folkeskolen og i gymnasiet. Så det er klart, at der er vel rigtig mange, som må til sidst sætte sig tvunget til at stoppe til den sport, de dyrker, også for at finde jobs og så videre. Så jeg har følt mig privilegeret, at jeg har fået lov til at gøre det, jeg elsker, og samtidig også, da jeg fik min første ungdomskontrakt i Lyngby, få lidt lomhæng for det, så det var selvfølgelig stort. Synes du, at det er en god idé at foretrække sport frem for alt andet? Hvis man er sikker på, at det er det, man vil, så er det selvfølgelig det rigtige at gøre. Jeg synes altid, jeg har altid været stor tilhænger af, at man skal gå efter sine drømme. Så det synes jeg da helt sikkert, man skal. Har du fortrudt, at du har valgt din sport frem for dit teenagerliv? Nej, på ingen måde. Jeg er så glad for mine beslutninger, og jeg har aldrig været i tvivl om, at det er det, jeg vil, og jeg kommer nok heller aldrig til at være i tvivl om, at det er en rigtig beslutning. Det ved jeg bare helt inde i mig selv. Og jeg lever lidt af at dyrke min hobby lige nu, kan man sige, og har det skide sjovt. Så det er utroligt glad for. Og hvis jeg ser på nogle af de andre jobs, som mine venner har haft op gennem deres ungdom, altså, der er mange, der har været avisdreng eller flaskedreng i Netto og så videre, så føler jeg mig utrolig privilegeret, at jeg har kunnet leve af det, jeg elsker at gøre. Så det har været fantastisk for mig. Hvornår spillede du din første store elitekamp? Ja, det må vel være, da jeg fik debut i Superligaen i Silkeborg. Der var jeg 17 år gammel, tror jeg. Og jeg kan huske, at jeg stod på siden og skulle til at skiftes ind, og var pivhamrende nervøs. Vi var bagud 1-0 i Silkeborg, og stod og skulle skiftes ind til min debut. Og lige inden jeg bliver skiftet på banen, så der er helt stille på stadion. Så er der en bag mig, der råber, fanden skifter jeg brøddrengen ind? Så alle på bænken, på vores bænk, og alle tilskuerne, de flækker bare i grin. Og jeg kunne ikke lade mig at grine selv, men det var samtidig, det hjalp mig sådan lidt til sådan at komme af med nogle af nerverne, fordi det var sådan lidt mere afslappet. Og så kom jeg af og fik de sidste kvarter eller sådan noget mod Silkeborg, så det var selvfølgelig, det var rigtig stort. Det var nok den første rigtige elitekamp. Spiller du elitefodbold for pengenes skyld? Nej, det gør jeg bestemt ikke. Som jeg også var inde på tidligere, så er det rigtig vigtigt for mig, at man gør noget, man elsker, og man gør noget, man brænder for. Og jeg ville stadig spille fodbold, hvis jeg fik 0 kroner for det. Fordi jeg elsker sporten, elsker spillet, elsker konkurrencen i det. Og synes jeg bare, det er skide sjovt. Hvordan kan du opgive alt for din elitesport? Ja, jeg føler heller ikke, at jeg opgiver alt. Jeg har jo stadig en del venner og familie. For mig at se, så at sige farvel til fester og byture og sådan noget, det er en lille offring, kan man sige, i forhold til alt det, jeg får igen. Så jeg synes bestemt, det er noget, jeg er ikke et sekund i tvivl om, at alle de ting, jeg får via oplevelser, via nye venskaber og så videre, det opvejer 100 gange alt det, som jeg mister på baggrund af